De er vel stadig ude foran, er det ikke? Det er en bil. Det var ikke dig, der kører. Nej, det er dem. Ja, det har jeg fra. Til venstre. Skal vi gå ned bag nogle træer eller tilbage til bilen? Han er bag lastbilen. Lad os løbe tilbage mod bilen. Snart du er hele selvfølgelig. Jeg tror måske, at vi er safe her. Jeg kan se deres bil nu. Der er en, der... Den er lige foran dig. Det han er bag traileren. Stadig, det ligner, de står 2 over ved lastbilen og 1 ved den der lortebil. Jeg tror ikke gassen når os her. Jeg er bange for, at han sniger sig frem alt, men du skal altså passe på, at du ikke bliver nakket over for venstre. Ja. Jeg tror, der er en, der sniger sig langs det der hegn måske. Der står bare ikke, for der er mange flere tilbage. Ja. Jeg tror, de er 3 stadig. Stadig piker os efter deres ven fik den lige i hovedet. Det er fordi, de har et folk, stadig piker. Ja, de skal over til os nu. Jeg er ret sikker på. Jeg tror, vi er i safe zone. Ja. Kigger du andre steder? Nej. Det er bare... Så pas på med at stå deroppe. Ja, fra siden. Fra side? Jeg skal ned fra parkeringspladsen. Han var gået venstre om, som jeg sagde. Pas på, at du ikke bliver nakket derfra. Han... Fuck. Hold vinken til venstre. Han er tæt på. Kører det andet sted hen? Ja. Men det er jo ikke de eneste, der er tilbage, det er det, jeg ikke forstår. Det kan jo ikke være nogen steder. Skal vi... Er det ikke her? Sydist. Jo. Eller for dem, der skal... jeg løber derovre bare for med sten. Hvad for en sten? Den så I før. Bare de har tænkt sig at nakke os fra flere vinkler, det er det, jeg er bange for. Vi bliver næsten nødt til at isolere ham der. Ramte du ham? Der er 2 derovre. Der er en, der er ramt. Jeg holder bagsiden af stenen. Jeg er så også ramt. Var du nades? Nej. De står og skyder bilen. Ja. Det er ham, der er let. Simon, jeg tror, vi skal løbe. Der er stadig en derovre. Jeg tror, gassen hapser ham. Og hans teammate er længere nede. Kom, lad os løbe ned. Han kan jo skyde i ryggen ham der. Gassen kommer bare. Vi kan nå ned tilbage de her træer måske. Og en bil efter os nu. Jeg tror det er godt det her spot, hvis du kan... Der er 2. De er i gassen. Ej, de er alle sammen kraftet med. En der hopper ud. Simon! Stop med det her! Så der er en til højre og venstre for os. Nej! Vi skød hinanden samtidig. Hvad? Der kommer ikke. Ej. Oh my god, vi skød hinanden samtidig. Vi døde præcis samtidig. Pist. Der var der stadig en i live op bag stenen, eller hvad? Der var 2 i bilen. Ja, det var de eneste 2, ikke? Jeg svær, vi skød hinanden præcis samtidig. Hvordan er man optaget? Der er du bare en knap til.